den her video, der skal vi se på, hvordan man tegner en let ydervæg. En væg af træskeletvæg med vindpap udenpå og afstandslister og sømlægter. Jeg starter med at tegne en bundrem, og det gør jeg med hjælp af funktionen box. Og bundremmen, den giver jeg en længde på 1200 og en bredde på 95. Og så zoomer jeg det ud, så jeg kan se, hvad jeg laver. Og jeg giver remmen en højde på 45 mm. Så det er bundremmen. Jeg laver et hjørne, så derfor kopierer jeg lige den her ved hjælp af rotate. Så jeg tager rotate, holder markøren hen over der og roterer. Sætter auto på, så jeg er sikker på at rotere rigtig rundt. Og så trykker jeg lige på copy hernede, så den danner en kopi. Det var bundremmen. Jeg skal også have en toprem, så derfor kopierer jeg den her op og kopierer den 1955 mm op. Så sidder den der. Så har jeg både en bundrem og en toprem til min væg. Jeg skal også have tegnet nogle stolper ind, og her bruger jeg igen funktionen box. Og går ned her og tegner min første stolpe, der udgår fra det hjørne. Og stolpen har en bredde på 45 og en tykkelse på 95. Så det skriver jeg, så får jeg en stolpe der. Og højden, den sætter jeg bare op, så højden på stolpen passer med væghøjden. Så den sidder der. Den stolpe, den kopierer jeg ved hjælp af copy. Trækker den første kopi 600 mm hen. Og den næste kopi trækker jeg 1200 hen. Så kan man se, at den røg lige en lille bitte smule for langt. Så derfor markerer jeg den. Og ved hjælp af move flytter den tilbage, så den passer med kanten. Det gør jeg faktisk en gang til. Det samme. Jeg tager en stolpe. Jeg kan også kopiere den, jeg har her. Kopierer den lige herhen. Og roterer den. Trykker rotate. Og tager fat i toppen herop og roterer den 90 grader. Og rykker den ind på min væg. Starter med at sætte den fast herover. Og så kopierer jeg den 600 hen. Og yderligere 600 eller 1200 i alt derhen til. Og den kan I også se, den rører også lidt ud over, så den flytter jeg også tilbage på plads. Så har jeg mit træskelet, som jeg skal bruge til min væg. Det næste jeg skal tegne, det er den vindspærre, der skal sidde udenpå. Så her går jeg lige op og vælger det lag, der hedder vindpap, som ligger der. Og vindpap, det er sådan et dejligt tyndt lag, der sidder udenpå på væggen, som gør, at vinden ikke kan trænge igennem. Det tegner jeg også som en boks. Så starter jeg igen heroppe i hjørnet og tegner en boks, der fylder hele væggen. Sådan her. Og giver den en tykkelse på 0,2. Altså det er ikke andet end en femtedel millimeter tykt. Så det ser sådan her ud. Det skal der også sidde over på den anden væg. Så her drejer jeg lige figuren rundt. Tegner igen en boks. Og her zoomer jeg lige helt ind op for oven for at kunne se, hvor den skal sidde. Den skal faktisk starte der. Og så kører en boks ud over hele væggen her. Og ned til det nederste hjørne hernede. Og den har også en tykkelse på 0,2. Så har jeg fået tegnet vindpap på begge sider. Man kan se, der sidder sådan 2 små lag der. Det er vindpappen, der skal sidde der. Uden på vindpap, der skal sidde nogle afstandslister, så jeg går lige ind og finder det lag, der hedder afstandslister. Det ligger heroppe. Og afstandslisterne, det er nogle trykimprægnerede lister. Jeg tegner dem i en dimension, der hedder 25 mm tykkelse og 45 mm i bredden. Så det gør jeg igen ved hjælp af en boks. Går herop og tegner en boks, der går ud her. Og den skal altså have en tykkelse på 25 og en bredde på 45. Den ser sådan her ud.
Og den sætter jeg sådan, så de har den længde, som hele opgaven har, altså en længde på 2000. Så sidder der en der. Og dem skal jeg have nogle stykker af, så nu tager jeg og kopierer den. Og kopierer den her 555 mm ind. For så ved jeg, at den passer med den stolpe, der sad her. Og den næste, den kopierer jeg 600 mm tilbage. Så passer den også med stolpen. Sådan der. Jeg skal også bruge nogen, der sidder på den anden led, så nu tager jeg lige fat i den her og trykker copy og vælger oversiden her. Og så tager jeg og trykker copy. Og så har jeg fået valgt, eller lavet en roteret kopi. Jeg tager en kopi af den, tager fat i hjørnet og sætter den fast hernede på. Og den her, den kopierer jeg også tilbage igen. 555 mm, så den passer med stolpen. Der fik jeg kun skrevet 55. Kopierer den her. 555. Sådan her. Og kopierer den her. 600. Så passer de med de stolper, der er i forvejen. Så det var nogle afstandslister, der nu kom på. Uden på afstandslisterne, der skal vi have nogle sømlægter, fordi vi skal ende med at montere lodret beklædning, og så er man nødt til at have nogle sømlægter. Så derfor går jeg lige herop og vælger det lag, der hedder sømlægte. Jeg har brugt lidt forskellige lag på den her tegning, men man kan ikke rigtig se forskel, som det ser ud nu, og det skyldes, at tegningen er sat op til Shades of Grey. Men hvis jeg går herop og vælger den, der hedder Shaded with Edges, så kan jeg faktisk se farverne på de forskellige lag, og det kan godt være, det er rart, når der nu er så mange forskellige lag. Men nu har jeg altså valgt lavet sømlægter og skal tegne de lægter, som skal sidde og danne underlag for min lodrette beklædning. Sømlægterne tegner jeg igen ved at lave en boks, og sætter boksen her ned på hjørnet her, og tegner en boks, der går op her. Lygterne, de har en højde eller en tykkelse på 73 og en bredde på 38. Så det skriver jeg ind, så den ser den her ud. Og så kan jeg så lægge den her ud til hvor den rammer bagkanten her. Det er herude et sted. Hvis jeg ikke lige kan finde det rigtige sted, så kan jeg bare sætte den af der. Og så lige dreje den rundt her. Og så bruge press pull. Og tage fat i enden af den her, og så trække ud til hvor enden af figuren sidder. Det her sted. Sømlægterne, de skal sidde med en maksafstand på 600 mm. Så det jeg gør her, nu kopierer jeg en. Og så rykker jeg den 600 mm op. Og så rykker jeg den næste 1200 op. Og den næste igen rykker jeg så 1800 op. Og så til sidst skal jeg også have en, der bare sidder heroppe foran. Så jeg sætter en på der. Og flytter den ned, sådan så den flugter med overkanten heroppe. Den rykker så lige lidt skævt. Rykker den ind på plads nu. Den skal sidde der. Så nu sidder der sømlægter på den ene side, og dem skal vi også have tegnet ind på den anden side. Og her kan man igen bruge den her funktion med at rotere noget, og så kopiere det. Så nu trykker jeg på Rotate og markerer de sømlægter, som jeg allerede har tegnet. Og her holder jeg Shift nede for at vælge flere ting. Så trykker jeg Enter, og så vælger jeg markere oversiden, og sætter et punkt på her, og drejer så rundt, og trykker så lige på Copy for at lade de andre kopier blive stående. Så nu sidder der sømlægter herover, men de er jo lidt for korte, så her må jeg bruge Press Pull og tage fat i enderne på dem,
og sætte dem ud her, sådan så de får den rigtige længde. Jeg gør simpelthen bare det, jeg tager fat i enden af lægten, har trykket press pull, og så finder jeg et punkt på siden af afstandslisten, og så kommer lægten ud. Så kommer lægten ud til der. Det ved den ikke. Sådan. Så nu er der sømlægter og afstandslister hele vejen rundt, så nu er der et underlag til at lave den lodrette beklædning.